Samba for Lyngby har et vågent øje på Daniel Stykler, der får han alligevel lov til at komme frem, Stykler. Og så ender scoring til Brøndby. Jamil Faizi er det, der sætter den stensikkert ind. Og 2-0 til Brøndby efter blot 16 minutter spil. En forfærdelig start for Lyngby-mandskabet. Kålund til Weber. Emre. Og så har vi nemlig den her kamp mellem Vasebi og Svend Krone. Her er det Vasebi, der bliver den store. Han får ikke strafspark. Der ville de gerne have haft et strafspark, Lyngby. Det er der ingen tvivl om. Og den kan godt blive farlig, den der. Daniel Stykler. Stadig Stykler. Der vil han afslutte selv. Det gør han også. Rigtig godt sat ind af Daniel Stykler. Fantastisk kasse. Og fuldstændig uden chance for og det er Foss nede i Lyngby-buret. Og rykker lidt længere frem på banen. Amir Al-Ahmadi. Skidt boldtaber Brøndby. Kan muligvis give en chance til Lyngby. Og det ser ud som om, at Kålund får en god mulighed. Også en god redning hernede af Andreas Hansen. Og det er en situation, vi har set rigtig mange gange i løbet af det her opgør. Ridsan Kolo i fremdrift. Og Daniel Stykler, så skal den være der. Og også vinket og fløjte for offside. Eller sådan en god mulighed til Brøndby igen. Og er lige på kanten af Daniel Stykler. Også et fornuftigt venstreben, der sidder skruet fast på ham. Lad os se, hvad det bliver til. Ernest afslutter direkte hjemme over, men for langt ud fra Andreas Hansen. Tager stille og roligt to skridt og hiver bolden stille og roligt ned. Se om det kan give en mulighed. God bold i bygden til Sebastian Lau, og så skal den være der, Sebastian Lau. Og igen, Andreas Hansen